Isen. Ekocentreret, hva'? Øj. Hvis du tror, du kaster dem for langt. Mor går så dårligt. Så er det din tur. Gå hjem. Prøv at se. Ej, det er jo langt væk. Jeg er tæt. Hvem er tættest på? Prøv lige, jeg skal må vi filme mig og vise hans konfirmation? Så kan han stadigvæk være en dårlig taber. Nej, hold op. Ja, sæt den bare. Nej. Mor, prøv lige, vi skal på video. Mor! Der vandt mor! Ja, mor vandt! Nej, mor hun vandt. Prøv at se, Oscar, mor vandt! Prøv at komme. Prøv at komme. Prøv at se. Det er mors, og det er din, ikke også? Se, så langt er der for mors. Eller for din, og så langt er der for mors. Det vil sige, mor hun vandt. Nej, det er mig, der vandt. Nej, mor vandt. Mor, på det siger, at du... Nej, jeg dømmer ikke. Jeg vandt. Men det var faktisk mor, der vandt den her gang. Nej, Det var ikke dig. Jamen en gang imellem vinder vi, og en gang imellem taber vi. men jeg tager aldrig. Gør du ikke? Nej. Du taber det sidst. Er du ikke en dårlig taber? Nej. Oscar, om 10 år cirka, tror du stadigvæk, du er en dårlig taber? Nej. Tror du ikke? Så du er en dårlig taber? Nej. Det er jeg ikke. Hvad er du så? Prøv at sige noget til 13-årige Oscar. Og jeg vinder. Oscar, prøv at sige noget til dig som 13-årig. Den 13 år. Ja, prøv at sige noget. Sig hej, Oscar. Hej, Oscar. Sig, jeg er en dårlig taber. Jeg vinder. Jeg vinder. Nå, men mor vandt den her omgang. Vil du få igen? Nej, det vil jeg ikke, fordi jeg mor vinder aldrig. Mor vinder aldrig. Hvorfor vil du så ikke spille med hende? Hvis det er, at du altid vinder, men du taber. Nej, jeg vinder altid. Du vinder ikke altid. Jo. Nej. Oscar, prøv lige at sige, jeg hedder Oscar. Nå. Er du sur? Prøv at sige skole. Skal vi spille fodbold? Skal vi spille fodbold? Ja, prøv at spille fodbold til bolden. Jeg vinder hele tiden. Nej, du gør ikke. Ja! Nej, du gør ikke. Prøv lige, Oscar, prøv lige at høre, hvor dumme dine søstre de er, hva'? Vi er da ikke dumme. Ja! Vi er sgu da De ærlige. nyder at være lede ved dig. Nej, ja. Fordi vi får på video. Vi gør det for videoet. Så skal man give et kys, når der er nogen, der Når du er 13 år, så viser vi til din kæreste, som er med til konfirmationen. Søndag! Fordi som 13 år har du helt en kæreste, som er meget seriøst. Prøv lige at kysse din søster og vis din kæreste som 13-årig, at... Prøv lige at sige, hej Liselotte. Liselotte? Jeg ved ikke. Okay, så sig, hej Tanja. Skal du sige hej Tanja? Hej, ja, prøv at sige hej skat. Hej skat! Sig hej skat. Jo, Oscar, prøv lige kom. Oscar. Han giver ikke mere. Oscar, det kunne være helt vildt sjovt. Prøv at se, det er ikke noget, der er galt i. Prøv at sige. Oscar, prøv at sige. Nå, har vi pint ham nok? Ja, nu er I pint. Hvad er det godt, eller? Han godt vinder det Georgia. Ja. Jeg vandt. Nej! Fuck, hvor ej, så! Er du dum? Nemmere at få, ja. Skat. Jo. Ej! Er du dum? Nej, vi ikke ramme kameraet, det kunne ikke risikere. Nej, det var det. Det er godt, det der. Så, så. Ikke se på stolen. Tak! Oscar, vil du smile til kameraet? Nej. Okay. Ja, jeg spurgte bare for at være sød.